Den komboede mig. For helvede. Få dit HP. Han er ude af stamina, Go rest, Men det kunne jeg ikke finde ud af. Jeg var ikke tæt nok på, da jeg begyndte. Så. Hvad laver du? Jeg ved ikke, hvordan det går til. Så. For helvede. Yes! Lad være, jeg kan ikke tage flere drager for helvede. Hvad var det her? Det er det fedeste sted. Nej. Ja? Nej. Not now. About to throw the lever, huh? About to throw the lever. Come here. Ville går in fængsel. Come, we go in fængsel. Come. Fuck! Hello, man! About to throw the lever! Hvad laver du? Shit, man! About to throw the lever! 2v2. Suck min pik. Suck min pik. Op ad sofaen, ja. Nu Og danse med dig. Vil du danse med mig? Ja. Lugter lidt af pik. Husk det. Eller det der med at sige, når den lugter af pikke, de burde ikke lugte. Hvis ens pik den lugter, så gå ud og fucking vask den. Hej. Hej, Frederik. Hvad skete der? Er du lige det? Så. Okay, vi skal starte forfra. Jeg skal lige slå dem her ihjel først. Kæft hvor er det godt. Oh my god. Uff. Her sidder jeg skider og tisser i bukserne. I know, right? Jeg er ikke færdig her, mand. Fuck, jeg har glippet det der, mand. Let's see. Hvor er du sjov? Hvorfor dodges du? Kan du forklare mig, hvorfor det er, man har det så meget bedre med sig selv, efter man har været i bad? Jeg har det ikke bedre med mig selv, efter jeg har været i bad. Har du det værre? Nej. Du har det bedre med dig selv. Hold op. Hvor er du nederen og hører på, mand. Kan du forklare mig, hvorfor folk siger, man har det så meget bedre? Fordi hver gang jeg har været i bad, altså jeg kigger mig selv i spejlet, før jeg går i bad, så tænker jeg... Fuck, det er som en dinosaur. Det er sådan det, du tænker, når du står og kigger ind i spejlet. Tænker du, hold kæft, en dinosaur, mand. Ja. Brøl. Brøl, mere. Er du klar? Okay. Skyd! Se, han har en kølle! Han har en kølle! Hvor han gik efter dig, men det var mere sådan en AOE-en. Jeg laver min Sparrow først, og så vil vi flyve afsted. Hvad fuck? Vil du Ryan, mand? Det er jo chef. Nej. Chef for mig. Alt det der børn også.
Hold da op. Fuck, Det går hurtigt. Gør ham også stærkt. Politiet er altså efter os, så hvis nu du lige... Det kommer. Hunde? Det er Saga. Det er den born. Hvem er det? Den var helt lille, da jeg var der. Den var sådan Hold op. virkelig lille. Den var bare rund. Og netop der, man Havde I bor bare sammen hunde? så meget. Oh, Det er fuck. nærmest- Fuck. Oh, fuck. Du er død. Du er død, bro. Den overlever du ikke, den der. Bare sætningen. Den overlever du ikke, den der. Og der er fjender, pas på. Hold din fede, brutte lortekæft. Hvad? Hvad? Du suger. Hej. Jeg dør måske nu. Hvor kan du henne? Jeg troede, Ja. du var her. Ja? Er du forvirret? Jeg ved, hvor du er. Det er hvor du er. Pis. No, no. Nej. Fuck, vi går til duplis, mand. Jeg så mig lige også. Fortsætter. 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 What? Some elaboration is required. Hold da, han blev skudt. Men er det dig? Hvad? Hvorfor kan du gå rundt? Hvem er du? Ja, det ved jeg ikke. Jeg lige går forbi dig, ikke? Nej, jeg kan ikke. Ah! Jeg skal spille. Det er Åh, vigtigt, se bak! Hvad? Nå. Vi prøver lige igen. That's awkward. Vi prøver. Say bye baby. Say bye baby. Ej, nu skal du kraft Helgoland, ikke? Hvad er der? Lille lortekø. Ej, der er kraft det med flere. Nej. Jeg kan ikke. Jeg har allerede brugt 2 Frozen Resistance på. Ej, nej. Nej, nu går det galt. Kan jeg få noget stamina? Siger du, Nej. Det var lige godt tæt på det der. Jeg skal en fucking companion. Oh yeah. I love companions. Nej, han står godt. Prøv lige at se, hvordan han står. Han er klar. Han står godt. Prøv lige at se ham. Hvor godt står han? Han står godt. Prøv lige at se ham. Nå, nu står det ikke godt. Man skal sådan sidde... Nej, gå lige væk. Man skal sidde lige her. Hvis man skal komme fra et træ. Man skal sådan sidde. Nej, gå lige væk. Gå lige væk. Bro. Så, kom. Åh, du tager alles. Nej, hvad?
Hvad laver du? Hvad skete der? Slap dog af. Vi skal nok komme ud herfra. Hvorfor var du så sur? Holy shit. Bang. Bang, ding, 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 da, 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 bang, bang. Det er faktisk lige gået op for mig. Jeg hader det der med. Hvad sker der, mand? Du kan lige sætte dig ned. Bare føl dig hjemme. Gravex, A History of Time, Liberty City, Liberty City? Mount... Trip. Mountebank Gallery, what? Work 2011 till... What the fuck? Fik et chok, da hun kom rundt om hjørnet. Det var da helt gevaldigt. Det er bare Karoline. Kan du ikke lige snakke med hende? Så hun ikke... Okay. Nej, det tror jeg ikke. Fitch got bored. Det er sleeping. Ved du hvad jeg har til sige til dig? Du lugter af hummus. Og du ligner et æsel. Ja? Du skal ikke komme her igen. Kan jeg godt love dig for. Gå med dig. Gå så. Ja. Lester. Lester, din kone er gået. Lester. Er det dig, der går? Lad mig være. Au. Lad mig være. Det er min rollespil. Hold din kæft. Du skal stoppe med at bede mig om at holde min kæft, homie. Skal du stoppe med at bede mig om at holde min mund, homie? Okay, det er bare en aftale, homie. Okay, homie. Det er bare i orden, homie. Okay, homie. Det er det, vi gør, homie. Det er det, vi gør. Ja, det tror jeg vist nok, homie. Ja, det er det, vi gør nu, homie. Ja, homie. Ja, homie. Homie. Fuck du, homie, man. Homie sapiens. Kan jeg godt det her? Det kan jeg, det Ja. Altså, det er ikke noget, du overlever, men... Hvad mener du? Men du kan godt. Du ingen skade, hvad mener du? Men du gør det. Hold nu kæft for helvede. Hold. Lort, der bliver. Hold nu kæft. Hvordan går med min mørebræt? Det har jeg ikke tid til alt det pjat, for fanden. Så hold nu kæft. Hvorfor er den så